Tech. Er der noget galt? Et spor. Tak. Hvorfor giver de præsten gasmaske på? Den, der flyver for højt, får åndenød. Går det bedre nu? Ja! Så hvad skal man have os? Fuldstændig på måde! Jeg må da bare brænde til at komme op, der ikke er der! Det er der jo! Sikkerhedsbælterne, der er striptease på vingerne. Fasten your chewing gum.